Gina, og velkommen tilbage til endnu en mega fedt afsnit af Roblox, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst ved, som min her familie, der er rigtig, rigtig god. Vi skal til at lave vores eget mega awesome madimperie i Food Empire i Roblox. Endnu et spil, som I har foreslået mig. Og I har nok lagt mærke til i dag, at jeg er fin i tøjet. Jeg er fin i tøjet, fordi jeg har taget min kongekrone på. Jeg har taget min skeletal crown på, så alle zombierne ved, hvem der er deres konge, og det er Kumkeen. Den fik vi på min sidste livestream til Halloween, hvor vi livestreamede, og man skulle gøre nogle ting for at unlock den, og så kunne man unlock den. Og man kan ikke unlock den mere, så hvis ikke du fik den til inden Halloween sluttede, så kan man altså ikke få den mere. Det kan være, at den bliver mega mange Robux hver en dag. Det kan også være, at den ikke gør. Se, der er et vandfald derovre. Jeg kan ikke komme ind i min karakter. Okay, der er et vandfald derovre. Men vi spiller Food Empire i dag, hvilket jeg glæder mig en lille smule til, fordi jeg ved, at det er sådan nogle spil, I rigtig godt kan lide. Og det er sådan et... Det er ikke en dropper tycoon, som vi kender dem, men det er en dropper tycoon. Men det er lidt mere ligesom Miner's Haven, vi spillede, hvor vi bygger en eller anden form for base, der skal producere nogle penge. Og så skal jeg forhåbentlig prøve at se, om jeg kan finde ud af at gøre det. Der var en tutorial, som lige fik mig til at sætte den her. Og det her, det er vores første dropper. Og den dropper ikke noget, medmindre man putter ingredienser i den. Man skal smide dej ind i den. Jeg har 6 dej, vi kan smide i den. Og det skal man så have bagt og gjort til noget, der er penge værd. Så det er det, vi prøver på lige nu. Jeg har mit inventory her. Og der kan vi se, jeg har nogle rustne conveyors. Dem tager vi lige og sætter et par stykker af. Der skal den ikke være, vel? Cancel. Kan jeg flytte dig? Move. D'er. Sådan der. Okay, sådan. Vi styrer på det. Og så skal de køre sådan den her, tror jeg. Øjeblik, så sætter vi Q for cancel. Vi sætter en bread furnace, hvor brødet kan blive bagt. Pas på, den er meget varm, står der. Okay, det ligner lava. Kører du? Der er ild i! Den har vi styr på. Så kommer brødet ud der, kører herhen, bliver bagt der, og så skal det ind i... Vi tager lige sådan en mere her. Sådan der. Og så skal det ind i den her. En cell crate, hvad det hed? Hvordan? Der! En rusten cell crate. Så skal det bare ind i den her, så sælger vi det. Er det ikke smart? Det er sådan, vi laver brød. Lad os prøve at se, om vi så laver brød. Vi har $15, det vil sige, det er ikke særlig meget lige til at starte med. Og som I kan se, så er der noget experience også, som vi skal bruge til at unlock de næste ting. Vi skal bruge 75.000 experience for at unlock de næste ting. 15 millioner experience for tier 3, 750 millioner for tier 4, og 325 milliarder for den sidste tier. Det lyder åbenbart voldsomt, det er ikke sikkert, at vi når det, lige i første afsnit her i hvert fald. Men jeg håber, I godt kunne tænke jer mere, fordi det er noget, jeg godt kunne tænke mig at lave mere af. Og det kan I jo vise mig som altid ved at like den her video, så ved jeg, at I godt kunne tænke jer at se endnu mere Food Empire. Men lad os prøve at smide noget i den her. Vi har 6 ting, så vi smider dem i her. Sådan der. Så tror jeg, der kommer brød nu. Ikke også? Ja. Yep. Baby! Og så kommer der over i den her, hvor det så bliver bagt. Det er lidt ligesom sådan en sunset eller sådan noget. Det er noget samme system, ikke også? Der bliver den bagt her. Og se, så er det brød! Og så rører den i den her kasse. Og så er den solgt. Vi fik $14. Den er solgt. Easy peasy lemon squeezy. $14! Nice! Men vi skal sørge for hele tiden at købe nye ingredienser, ellers så kører den ikke den her. Jeg ved ikke, hvor meget... Får vi 6 brød af 6 ting? Deposit dough. Der er ikke noget i den nu. Så 6, når vi køber 6 stykker dej, så får vi 6 stykker rød. Okay, det er ikke særlig mange. Så lad os købe så mange vi kan, tænker jeg. Den koster 5. Vi tjener 9 per styk. Okay. Vi skal ind i shoppen. Derovre. F. Sådan den der. Det er den der. Og vi skal have så mange som muligt. Okay, det var mere end muligt. Sådan der. Bye. Succes. Og så smider vi ind i dig. Must close menu to deposit. Okay, så gør vi bare det. Sådan den der. Vi har 19. Vi kan bare trykke der. All. Deposit. Så kører den. Og så laver vi kassen. Og mens den står og arbejder, så lad os prøve at kigge på, hvad næste skridt er, hvis vi køber. Fordi i vores inventory har vi en natter lige nu. Vi skal over den her. Og vi skal prøve at finde ud af, hvad næste skridt er. Vi kunne godt bygge et setup mere. Det tror jeg ikke rigtig er penge. Jeg tror, det der er pengene værd lige nu, det er at gøre det her brød mere værd. Det er at gøre mere... Hvad er max food limit? Jeg ved vi ikke helt endnu hvad. Men se, det her er en bread furnace. Sådan har vi. Vi skal bruge en bread softener. Brød er meningen, at det skal være blødt. Hvis du bruger den her maskine til at gøre brødet blød, jeg læser det, der står, så kan det gøre det op til 10 gange så blødt, og gøre det mere værd. Only word. Okay, og så den skal være efter den her. Okay, den koster 750. Hvad er det der? Dammit. Den koster 750. Det vil sige, vi skal hjem og væk have gang i noget brød nu. Bread spicer. Den koster kun 50. Deposit spices into this bread to spice bread. Deposit. This can be used to spice bread. Så vi kan bruge den til at krødre brødet.
Og den kan, der kan være både en før og efter her. Okay. Så den, men den kræver også, den kræver også ingredienser. Men til gengæld gør den brød dobbelt så meget værd. Ved du hvad, den kører vi. Sådan er succes. Masser af succes. Så vi kører to. Og så kører vi tre mere af dem der. Like so. Sådan er. Okay, hvordan går det her? Er du færdig? Tryk på det hele. Skal vi lige vente til den er færdig med brødet her? Og så kan vi sætte de nye ting. Det bliver awesome. Okay, den er færdig med brødet nu. Vi har $155 tilbage. Og til at starte med, så flytter vi denne her. Lad os lige starte med at sætte den derover. Og så sætter vi en spicer. Vi har to af de her spicer. Sætter den ene her. Kan vi ikke det? Så det kunne vi godt. Sådan den der. Og så sætter vi en... Jeg styrer på det. Jeg skal lige finde ud af, hvad man skal trykke på her. Vi sætter sådan en mere her. Sådan den der. Der, og så flytter vi den her. Move til... der. Og så sætter vi en spicer på den anden side. Åh, skal vi ikke gøre det? Jo, det skal vi. Det synes jeg også, vi skal. God idé, Kim. Tak skal I alle sammen. Remove, så ryger den tilbage i den inventory, så vi har den stadig. Vi har ikke mistet den. Og nu kan vi sætte vores den her ting. Sådan den er. Og så skal vi have nogle... Først skal vi have noget dej til den her, og så skal vi have noget krydderi til de her to. Lad os prøve at kigge på, hvad krydderi mundt koster. Det er krydderi. Det koster også 5. Okay, så hvis vi køber... Kan vi købe... Hvis nu køber... Vi køber 18 af dem her. Sådan der. Og så køber vi 9 af dem her. Der kommer til at passe nemlig. Så kommer til at passe. Bye. Sådan der. Vi har kun $20 tilbage. Men det er fordi, Kumkin han er god til matematik. Det havde han lige styr på. Så klæver vi på dig. Og så smider vi halvdelen her i. Deposit. Og halvdelen i den anden. Prøv at se her. Nu gælder altså lige at være hurtig her. Gælder om at følge godt med her. Deposit. Og så smider vi alt brød i det her. Den kører vel ikke allerede godt? Oh, deposit. Og så kører den. Og så bliver brødet... Nu må vi se, hvor meget det bliver. Jeg håber, det bliver meget ved at være. Jeg håber virkelig, vi kommer til at lave kassen nu. Det gør vi. Det er stensikker. Prøv at se, hvor meget det her kommer til at være. Det kommer til at være $45 værd nu. $45. Det er mit bud. $45. $44. Det var tæt på. Men nu laver vi altså nogle flere penge. Åh, baby. Okay, det gik rimelig stærkt. Så vi skal bare have gjort det samme noget tid og lave noget endnu mere... Kører du? Du kører. Okay, så vi skal have gjort det, noget mere. Kan jeg ikke gøre det automatisk? Det kunne være cool, hvis jeg kunne få den til automatisk at fylde op, så jeg ikke skal gøre det til. Jeg kan selvfølgelig bare spare sammen og så købe en hel bunke. For eksempel, nu kunne vi købe 20 af dem her. Ikke også? Vi kunne købe 30 af dem, for eksempel. Ja, vi kunne købe... Vi køber 40 af dem. Bum. Og så køber vi 20 af dem her. Ikke også? Kan I se det? Nu begynder vi at lave rigtige penge i Food Empire. Skal jeg lige love jer for alt sammen? Og så går vi herover, smider halvdelen i her. Bum. Deposit. Smider den anden halvdel i her. Bum. Deposit. Smider alt sammen i her. Bum. Deposit. Og så kører vi bare. Og så kommer vi til at lave 20 brød gange 45. Det er omkring $1,000. Og det betyder, at vi får penge nok til at købe den næste ting. Som var, det var en sådan en, der gjorde brødet blødt. Den her. Det kunne også være, vi skulle købe den her først. Den her gør brødet rent. Okay. For en eller anden mærkelig årsag, så er der nogen, der klager over, at der er rust i deres brød. Det kan jeg ikke forstå. Vi bruger ikke engang nogen rustne ting her. Alt er bare rusten her, så det kan jeg måske godt forstå det alligevel. Så den her kan rense brødet for rust. Der står ikke noget om, hvor den skal være hen, om det var før. Men må ikke den skal være som sidste skridt herinde? Og den gør en halvanden gang mere værd. Hey Silas. Der er en, der til Silas, der skriver i chatten. Han spørger, hvor er han. Han er velkommen til at komme over og hilse på. Han kommer. Det, jeg tror, det er ham, der kommer der. Jeg tror, Silas kommer og lave det der. Silas, kom. Jeg skal bruge en til at stå og klæde. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Men det kunne være cool, hvis du kunne stå og trykke på et eller andet. Men vi kunne købe den her først. Sådan her. Vi skal have den, og så skal vi have den her også. Og hvad er det der? Wheat inject. Okay, en til gang, kom igen. En til gang. Vi køber en bread purifier til $500. Den kører vi. Så har vi købt den. Og når vi så er færdige med alt brødet her, så sætter vi den ned. Hey, Silas. Godt at se dig. Det er godt, du kunne komme. Husk, det er mig, der har kongekronen på, så det er mig, der er kong. Har du ikke en kongekrone? Hvad sker der? Alle burde have en kongekrone. Du skal have en kongekrone. Så har du ikke fået en kongekrone? Det kan jeg ikke stå. Det er mega fedt at have en kongekrone. Den har jeg i hvert fald. Okay, den er færdig lige om lidt. Lad os sige, når den lige er færdig, så ses vi, og så sætter vi den næste ting. Alright, så lad os starte. Lad os starte med at flytte den her. Move. Sætter den der, og så sætter vi den her. Det var tæt på, kom igen. Det var tæt på, du ramte. Move. D.
investere. Jeg opstår sig det. Selvfølgelig gør det, mand. Hov, det var ikke det, jeg ville. Jeg vil, vi skal have en til. Move. DR. Og så følger dig. Move. DR. Fordi så tror jeg lige, der er plads til vores ting her. Vi har købt denne her. En bread purifier, som gør brødet. Der kan den ikke være. Den kan ikke være der. Cool cancel. Den dig. Move. Det må være DR, ikke? Og så dig. Move. DR. Jeg synes, du står lidt på hovedet af mig. Der. Ja, okay. Tager vi den her. Og så tager vi den. Må ikke den skal være her? Jeg tænker, den skal være her. Alright. Og næste skridt er, at vi skal bruge 7... Er det ikke 57 dollars til næste? Der er også dem her. One third as long... Okay, dem skal vi nok ikke bruge sådan rigtigt endnu. Men næste skridt er den her bread softer. Det må være det næste. Og vi skal bruge 57 dollars til. Det har vi ikke lige nu. Så lad os starte med at købe... en til gang. Lad os starte med at købe noget stof her. Hvad er det der? Whole wheat. Det er ikke nu. Det er næste skridt. Det er næste skridt. Okay, så vi kører først. Lad os bare købe en del af. Vi kører 20 af dem her. Bum. Og så kører vi 40 af dem her. Bum. Easy peasy. Lad mig sgu sige. Og nu tjener vi. Lad os prøve at se. Hvor meget kan vi så til at tjene nu? Omkring 60. Halvdelen derinde i. Deposit. Omkring 60 per brød nu, tror jeg. Det bliver altså dyrt brød nu, synes jeg. Verdens dyreste rugbrød, vi laver her. All. DR, deposit, go boys, go, oh, go, mine lille brødstykker. Lad os prøve at se, hvor meget de så er værd nu. Okay, så bliver den bagt der. Jeg vil gerne se din tycoon, men du har ikke nogen tycoon endnu. Du har ikke nogen tycoon endnu. Jeg er længst, af Ostro i hvert fald. Så kører den igennem DR. Og så er den 64 værd. 64 får vi per brød nu. Så vi kommer rimelig hurtigt til at få den næste del, som er den her... Hvor kan jeg se, hvor meget experience vi har? Oplægger. Det hvad er det der? Restore Dough Dropper. Den kan vi købe for 28 Robux. Så får man 3 gange så mange ting. Så mange penge. Noget af den stil. Hvordan kan jeg se, hvor meget experience vi har? Oplægger. Kan man det? Er det 600? Extra? No. Pick up our food? No. Shop? No. Hvordan kan jeg se, hvor... Jeg ved ikke, hvor tæt vi er på den her, jo. Okay, der er i hvert fald flere ting, vi kan købe hernede. Der er denne her bread serveren og bread demolderen, som fjerner muggen. Men vi skal have den her bread softener. Den kan vi købe nu. Er I klar? Bread... det er herovre, man gør det. Bread softener. Det er 30k. Det er ikke den her, vi skal have. Vi skal ikke have 40. Vi skal have en. Vi skal have en, baby! Sådan den her. Er I klar? Vi skal have en. Sådan der! Så kan vi købe den. Okay, og det betyder... Har vi nok, at der er flere af dem her? Vi har 2 af dem her. Det er lige præcis det, vi skal bruge. Fordi det, vi skal have nu, er, at vi skal have flyttet den her en lille smule. Og så skal vi have sat den derinde. Vi venter lige til dig her at være igennem. Vi venter lige til det her stykke dejlige franskbrød at være igennem. Er du klar, brød? Er du klar? Kører du bare? Du kører bare? Sådan. Vi venter at komme på dig. Du skal ikke tage dig af. Alle står og venter på dig. Alle står og venter på dig, basmand. Så kører vi. Okay, så kører vi. Der. Ja, yeah, baby. Så kører vi den her. Move. Øjeblik. DR, lad os prøve at sætte den DR. Det er svært lige at vide, om det er det rigtige sted. Og så sætter vi vores spread softener, som gør brødet blødt. DR. Og så sætter vi sådan en her. DR. Og så sætter vi dig. Move. DR. Åh, baby, prøv at se den nu. Så kommer det igennem. Det ligner sådan en elfælde. Det ligner sådan en DME-fælde, vi har her. Den er mega sej. Okay, så nu skal vi have en masse brød. Jeg synes næsten bare, vi skal bruge resten af pengene på brød lige nu. Og det betyder, at vi skal have for 300... Lad os sige, vi køber for 350 kroner brød. Dollars. 350. Ja, hashtag. Mange hashtags. Okay. Sådan den er. Okay, 70. Okay. For 350, ikke? Nej, det er ikke det. Nej, det er for mange. Det er for mange. Alt for mange. Vi køber 50, dude. Hov, det var for lidt. Vi køber 50. Sådan der. Det er det, vi kan, ikke? Kan vi det? Det kan vi ikke helt. Vi kan købe 45. Det er, hvad vi kan. Sådan der. Og det vil sige, vi skal have 90. Dem her. 90 er dem her. Hvad var det, jeg lige købte der? Ja, okay, det var det rigtige, vi købte. Vi skal have 90 af dem her. Ja, nogle gange, så går det altså lige stærkt. Vi skal have 90 af dem her, og så laver vi kassen. Kom her, 90 af dig. 90, kom så, passemand. Det er, baby. Ja. Sådan der, og så smider vi halvdelen i her. DR. Halvdelen. DR. Blev sagt. Sådan der. Og alle sammen i DR. DR. All. DR. Bum. I spiser dem, skyldig. Og så kører vi den her. Og så
står den bare og kører hele tiden. Hvad er det, han skriver? Du skriver kun hashtags. Silas, Roblox vil ikke have, at du skriver til mig tydeligvis. Du får kun lov til at skrive hashtags. Vi kan ikke blive venner. Vi kan ikke blive venner. Jeg ved ikke, hvem Robert er. Men nu kører mit system kører. Prøv at se, hvor mange brød vi laver nu, Silas. Prøv at se, vi laver kassen. Vi har den største brødfabrik i hele verden. Og hvor mange penge får vi nu per brød? $70 per brød nu. 70 monetos per brød får vi lige nu. 70 monetos, siger du bare. Silas, det er mange. Ja, jeg er videoer. Ja. Alright, så vi skal lige have kørt det her brød igennem, så vi har nogle flere penge. Og så ses vi altså lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og jeg har bygget mig en bane mere med den der, man kunne købe for Robux. Den her har kostet 28 Robux, hvilket ikke er særlig mange penge. Ikke særlig mange Robux. Sådan har vi købt, og den er noget federe end den anden. Prøv at se, det går lige så stærkt, men brødet, der kommer ud, er 3 gange så meget værd. Så jeg har bygget en bane, der er identisk med, og så brødet, der kommer ud, er bare $200 værd. Prøv at se her. Dit. $200. $200. Det er altså okay mange penge. Så lige nu går det pænt stærkt med penge, sådan i det store hele. Og jeg tror, en stor del af det handler om ligesom at blive ved med at bygge de her rækker, og så når vi kan, så opgradere til noget bedre. Men lige nu mangler vi altså stadigvæk at købe nogle ting. Vi mangler den her wheat injector. What? Jeg tror, det er stået 1 million. Der står 5.000, så slap af alt ham. Der står 5.000. Denne her skal vi have. En wheat injector. Det er sådan en, man sætter. Det er derfor, jeg har sat den lidt for skud der, for den skal være hernede et eller andet sted. Den skal være sådan før den her bagemaskine, der skal den være. Og så skal der sådan nogle hvide ting i. Og sådan en hvide ting koster altså $100. Så jeg ved ikke helt, hvor mange af dem, der skal bruges. Det finder vi ud af. Vi kan købe en i hvert fald. Vi kan købe en nu, så det er det, vi gør. Det er en succes. Og jeg tror, vi sætter den herover. Jeg vil ønske, jeg kan ikke stoppe den her. Men ved du, det er også, vi behøver heller ikke stoppe den, fordi hvis brødet falder ud på jorden, så ryger det bare tilbage i ens inventory. Så det betyder ikke noget. Vi kan gøre sådan der. Sådan der. Jeg ved ikke, det kan være, den spytter ikke engang noget ud, hvis det ikke er en konvejer under den. Og vel, den tækker ikke ned eller noget her, vel? Nej. Det er super. Hvis der er noget, vi har, så er det styr på det. Hvis der er noget, vi har, dudes, så er det altså styr på det. Så lad os prøve at få sat vores den her. Det var noget større, end jeg troede. Kan du være derovre? Det finder vi ud af. Du skal i hvert fald være D'er. Det kan du ikke. Move. D'er. Og så sætter vi sådan en. D'er, ikke også? D'er. Easy peasy, lemon squeezy. D'er. Hov, hallo. Nej. Move. D'er. Sådan der. Og så skal der hvide ind i den her. Så lige nu kører den, tror jeg, den her. Gør den ikke? Depot. Jeg tror lige, vi har mistet det hele. Det havde vi ikke. Det havde vi heldigvis ikke. Men vi vender lige med at deposit det til... Okay, så når vi flytter den, så får vi alt brød tilbage i vores inventory. Til synligheden, det tror jeg... Den er tom. Nej, det var det værste, der skete. Men det er okay. For lad os gå ind her, og så lad os købe... $100. Det er mange penge. Lad os prøve at købe en, og så se, om bruger den en per gang. Fordi hvis den gør det, så er der til pænt dyrt. All deposit. Det er. Så sætter vi alle herinde i. Deposit, D'er. Okay, finder ud. Bruger den så den her en hver gang? Den bruger en hver gang. Okay, så det bliver altså pænt dyrt. Hey, det er Bast. Okay, så den bruger... Pay hashtag. Den bruger en hver gang. Men det er selvfølgelig pengene værd her, fordi... det bliver dobbelt så meget værd. Så nu får vi 400 her for et brød, ikke også? Se, 400 bananas. Okay, så det er okay. Men Jesus Christ, det er dyrt. Hold op, det er dyrt. Kan vi bare købe dem all her? Kører vi lige... Det vil sige, vi kan købe... 60 må vi kunne købe lige om lidt i hvert fald. Når kommer et brød mere igennem. Vi er klar at spille. D'er. Kører 60 af dig. Deposit. D'er. All. Deposit. Sådan der. Okay, så lige nu... Du kommer altså til at lave kassen på brød herover. D'er. Det næste stykke tid i hvert fald. Og så må... Jeg ved ikke... Vi skal vel ikke have en af dem her til den anden side, skal vi? Fordi hvis det koster 100 per brød, og de her over kun er 70 hver, så vil vi kun få 70 mere per brød. Og det er jo ikke helt nok, fordi så bruger vi 100 på at gøre noget 70 mere hver. Det giver ikke rigtig nogen mening. Bas, du er lidt i vejen, vil jeg sige. Bas, du er lidt over det hele. Er du sådan lidt over det hele nu? Du er lidt over det hele nu. Men det er okay. Du må godt være, Bas. Så jeg kan ikke rigtig se ideen med at sætte sådan en her foran dem her. Er det bare mig? Er det bare mig, der ikke forstår det? Prøv at skrive E-Wave. Det kan vi godt. E-Wave. D'er. Wee!
Alright. Alright, men vi er nået pænt langt, synes jeg. Og der er stadig ting, vi er tilbage at købe. Så vi mangler stadigvæk... Lad os lige sætte den her til 0, så jeg kan se, hvad de koster. Eller 1, så jeg kan se, hvad de koster. Vi mangler stadig at købe denne her. Og den koster 7.500. Og vi mangler at købe denne her. Den koster 8.000. Og den gør dem altså ikke særlig meget mere værd. Men den skal vi have. Og når vi har penge til dem, så ses vi lige om lidt. Alright, vi er tilbage igen, og vi har rimelig mange penge. Vi har 15.000. Jeg ved godt, det er for jer, der har spillet meget. Formentlig ikke særlig mange penge, men vi har nogle penge i hvert fald. Og dem har vi tænkt os at bruge på en sådan en her, som kan fjerne mug fra brødet. Dem skal være en af. Og vi skal have sådan en her, som kan gøre, at det kan holde længere. Ah, det putter nogle kemikalier i, som gør, at det kan holde længere. Og den skal bruges før noget andet. This upgrade adds value instead of multiply. Så den skal bruges med det samme, eller? Okay, så den skal være forrest, den her, så vidt jeg lige forstår den. Den kører vi. Står der noget? Der står ikke noget om, hvor den her skal være henne. Så den kan vi formentlig sætte alle steder. Lad os købe lige et par stykker mere af dem her, mens vi er i gang. Okay, så vi skal i hvert fald have flyttet dig her. Ikke også? Så jeg move. Der. Sætter lige der engang. Vi sætter lige der engang. Så sætter vi... Hvad den her? Den kan bruges 5 gange. Den her. Der kan være 5 af dem her foran, eller? Kan der være 5 af dem her? Det har vi slet ikke penge til. Vi har overhovedet ikke penge til. Okay, vi starter med at sætte dig en gang. Vi starter med at sætte dig en gang, og så flytter vi dig tilbage igen her. Okay, det går ikke det der. Det kan alle se nu, det ikke går. Sådan den der. Prøv igen. Men prøv igen, Komkin. Du kan godt. Du kan godt. Du er dygtig, Komkin. Sådan den der. Så tager vi den. Nu kan vi godt. Mu. Der. Der. Isbis, lad mig skyde. Okay, så langt så godt. Og så sætter vi... Alt spørger, om jeg recorder. Jeg recorder. Selvfølgelig recorder. Hvad var den sidste, vi købte? Det var den der til at fjerne mug fra brødet. Og jeg tror, der er jo ikke mug på allerede nu, det er da mærkeligt. Men vi sætter den hernede. Vi sætter den hernede. Denne her. Det her. Og så tror jeg egentlig bare, vi sætter den her direkte på her. Kan vi ikke det? Jo, det kan vi formentlig godt. Så den fjerner mug. Jeg ved godt, jeg behøver heller ikke have de her imellem sådan. Det er bare lige for overskuelighedens skyld her i starten, mens jeg prøver at finde ud af, hvad der er op og ned. Så nu er vores ting lidt mere værd. Nu er vores ting lidt mere værd. Prøv at se. All. 14. Deposit. Go. Okay, så før var de... Var det 400, de var værd før? Jeg tror, det var 400, de var værd før. Så lad os prøve at se, hvor meget de er værd nu. Så nu går vi herned og ser, når det første brød kommer igennem. Og så er det formentlig og forhåbentlig rigtig mange penge værd. Jeg er spændt i hvert fald. Jeg kan ikke lige gennemskue, hvor meget mere det er værd nu. Men en del. Jeg tror, vi kan få det sådan op på 1000 eller sådan noget. Hvis vi... Altså, hvert brød kan blive 1000 værd til sidst, hvis vi gør det rigtigt. Men jeg er en lille smule... Jeg ved ikke helt, hvordan vi får experience nu. 637. That's a lot of dough. That's a lot of dough, man. Ja, han må gerne tage billede. Det er rimelig... Ja, du må gerne tage billede. Sure, siger vi. Det er rimelig mange penge. Nu har vi allerede 10k. Okay, okay. Så jeg tænker, at vi køber nogle flere af dem her. Skal vi ikke prøve... Vi kunne have op til... Stod der, vi kunne have op til 5 af dem. This upgrader can be used 5 times. Jeg går ud fra, at det betyder, at vi kan have 5 af dem. Og ikke at den går i stykker, når den er blevet brugt 5 gange. Eller hvad? Jeg ved det ikke. Lad os prøve at købe en mere. Vi prøver at købe en mere og se hvad der sker. 80k, det er ikke, hvis det ikke en mere. Vi prøver at købe 2 mere. 16k, det kan vi ikke. Vi kører, prøver at købe en mere. Vi prøver bare at købe en mere. Og så kører, tror jeg, vi kan købe sådan en her. Koster det 500 for den her? Okay, vi køber en af dem. Det var dyrt, det var totalt overpris. Okay, du er tom nu. Så kan vi sige fjern dig. Remove. Set. Og så kan vi sætte den her. Det er ikke også. Tror jeg, der kan være... Oplæg. Vi kan jo faktisk købe en mere. Men tror I, den kan være den der her? Det var ikke nok. Crap, vi skal bruge en mere af dem. Okay. Lad os lige prøve noget. Hvis nu vi køber en mere af dem her. Husk project. Var det 8 kun kostede? Der, vi prøver lige at købe en mere af dem. Jeg tror, den kan være der. Nu sætter den her. Så har vi 3 af dem her nu. Okay. Så skal vi bare købe ting og sager og smide i. Og så vi køber... Lad os sige... jeg har faktisk ikke særlig mange penge endnu. Vi køber 10 af dem her. Nej, det gør vi ikke. Vi køber 5 af dem her. Check. Vi køber 10 af dem her. Check. Og så skal vi have 10 af dem her. Det koster 1 kr. Det har vi. Crap. Nej, vi skal kun have 5 af dem. Okay, det passer. Vi skal kun have 5 af dem. Slap af altså. Kompiner, hvis der er noget, kompiner styr på, så er det det her. Altså, det må bare sige. Kompiner max styr på det. Vi skal have halvdelen af dem her i. Deposit. Vi skal have alle sammen her i. DR. All. Deposit. Bum. Isbislemskyldig. Og så kører vi med ned i det her. Vi, altså, jeg tror... Hold der. Jeg tror, vi kan have 2 mere af dem her. Vi også, lad os prøve at se. Ændrer de der grønne farver så eller noget som helst? Nope. Okay. Så hvad var det? Var det 639, vi fik før?
Lad os prøve at se, hvor meget vi får nu. Nu så. Lad os prøve at se, hvor mange penge vi så får nu. Så. Okay, det var dumt. Det var dumt, jeg ved det godt. Undskyld, jeg skal nok lade være. Det var ikke sjovt. Det var ikke sjovt. Nu kommer den. 632. Jeg tror ikke, den bliver vildt meget mere værd. Lad os prøve at se. 716. Okay, så nu er de 716 værd. Men det gælder selvfølgelig mig at optimere hele tiden. Vi skal jo bruge vores penge på et eller andet. Så vi skal have to mere af dem her. Og så skal vi have bygget det andet setup færdigt herovre. Jeg ved ikke, om det kan betale sig at smide den her hvide en ting ind der. Det tror jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke forestille mig, der kan. Det er ikke umiddelbart i hvert fald. Men anyways, dudes, det her, det var Food Empire episode 1. Og hvis I godt kunne tænke jer så endnu mere, så kan I vise mig det super nemt ved at smide det afsnit nogle likes og nogle kommentarer lige nedenunder. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber, I meget ses i næste afsnit. Hey dude, tak fordi du så min video. Hvis du kunne lide den, så er der altså to mere lige her, du også kunne tjekke ud. Og så kunne du overveje at subscribe til kanalen, og husk også at trykke på klokken.